Med Luna 1.3 har vi valgt at opdatere designet i hele vores suite. Vi har flyttet tilbageknappen herop, og vi har flyttet vores indstillinger, licensnøgle og tilgang til manualen herover. Vi har opdateret udtrykket, når man tilføjer en operatør eller en ny patient, så det ser mere overskueligt ud. Går jeg herind, så ligner det sig selv, hvor man kan se sin liste med patienter. Dette vindue er også meget det samme, vi har alle vores tidligere test liggende herovre, og hernede har jeg de testmuligheder, der er tilgængelige. Jeg har fået mulighed for nu at gemme de test, jeg ikke bruger længere, så det bliver nemmere at overskue dem, jeg skal bruge. Jeg kan altid finde dem frem igen. Hvis jeg sætter mit startniveau og mit stopniveau til præcis det samme, så har jeg fået en ny mulighed her. Nu har jeg mulighed for at få det vist i TableView. Det får jeg en pop-up-besked om, så jeg er opmærksom på, at jeg har lavet en ændring. Det betyder, at jeg nu får Pass og Refer kriterier i stedet for at få et grafisk view. Starter jeg testen her og markerer, når der kommer en lyd, så vil den sige Pass, og hvis jeg ikke markerer, så vil den sige Refer. Så det giver et hurtigt overblik. Over de frekvenser, som kan høres, modsat dem, som ikke kan høres. En anden ny tilføjelse er vores ambient noise. Nu er det muligt at monitorere den støj, som er i rummet, hvor man opholder sig. Den har ikke indflydelse på selve testen, men den viser blot, om man når nogle niveauer, som ikke er hensigtsmæssige. Til sidst har vi tilføjet et nyt overlay med fonemer som man nu har mulighed for at sætte ind på sit audiogram. Det er de nyeste features i Luna 1.3.